Og så baby, velkommen til en video i dag. Ja, okay. Ja. I dag skal jeg lave en lille fodbold-challenge, fodbold episode 3. Så ja, i dag skal jeg se, hvad jeg er bedst til at jonglere med sko, sutsko, eller sokker, eller fødder, bare fødder. Så lad os komme i gang. Jeg vil lige sige, at jeg er ikke verdens bedste til at jonglere. Ja. Men vi kan altid prøve. Jeg kan godt lidt. Vi starter med sutsko. Jeg vil sige, at jeg har de rigtige sko til at jonglere. Men jeg er ikke professionel til det. Okay. Er vi klar? Sutsko. Eller trøfler. Nej. Okay. Det er svært. Jeg prøver at kaste den. Det kan man slet ikke. Det er svært. De er også for store, det her. Det er ikke mine, det er min mors. Nu går jeg af. Simpelthen. Det er svært, det her. Det kan jeg slet ikke. Jeg kan overhovedet ikke. Jeg siger. Jeg tror bare, vi stopper der, fordi det var svært. Okay, hvor gode de her var fra 1 til 10, så var de... Altså 10, det er det bedste. Altså for mig... En 3'er. Ej, 2'er. Jeg er ikke verdens bedste til at jonglere jo. De er også lidt store. Men... jeg tror alligevel godt, jeg kunne tage lidt. Og jo, morgen skal vi starte med. Jeg kan prøve at rykke jer herhen. Så, okay, den gik lige ud. Men, vi har fået en til. Jeg skal bare lige sige, at jeg rykker herhen, så der ikke var så meget vind. Nu prøver vi med bare tær, eller bare sokker. Okay, det var godt nok. Men ja, jeg kan godt saksen. Jeg var nødt til at give så godt. Jeg skulle prøve at tage noget på jorden af. Kom lige så. Jeg kommer lige til at hakke den her ned. Det er lige meget det forhold. Jeg er lige hurtigt prøve at jonglere med. Jeg skal lige finde en, der ikke er alt for stor. Jonglere med sådan en her. Off-pist. Jeg har en kæmpe stor en, den kan I lige se. Jeg tager bare. Hvis der er nogen, der ikke kan blive særlig store med de her. Den blå. Ja, den blå. Den er stor. Lad os lige prøve at jonglere med den her. Så jeg nok ikke kan, jeg tror den går i stykker. Ja. Det gjorde den. Vi skal lige tage den sidste med foden. Og så går vi videre til den aller sidste. Det var ikke godt. Nu er den mega lort. Nu tager vi de gode sko på. Det er nogle priser, og så det er ikke de samme farver. Men det er sådan nogle sko, der er gode til det. Så I går. Det er sådan nogle Snickers Puma sko. Der var en, der kunne køre hurtigt. Er I klar? Sko. Jeg rammer den her ikke lige så godt. Kom nu, Simon. 2 sekunder. Jeg glemte at bedømme, hvor god det var med sokker. Og fortsæt det mig. Siger 8.
strækket. Jeg håber, du kan prøve 2 ben. Det kan jeg slet ikke. Jeg skal bare prøve med et ben. Jeg var lidt bagud. Jeg kan ikke jorden rundt under alt det der. Den der stod også var i. Væk. Ja, jeg siger, det er fint. Jeg kan lige prøve at sidde ned. Fuck. Ja. Det var den video, babyer. Vi skal med flere videoer med fodbold. Så kan du like og subscribe. Og så ses vi i næste video. Vi ses. Vi ses.